Carsten er projektleder hos et byggefirma. Her har han bøvlet meget med at lave fotodokumentation med digitalkamera og notesblok. Når det endelig lykkedes ham at få samlet foto og tekst i et Word-dokument, havnede printet i en mappe i et skab eller blev helt væk. Men nu har Carsten fået en app fra iControl, så når han er ude på byggepladsen, kan han lynhurtigt hive mobilen op af lommen, tage billeder, markere stedet på plantegninger og skrive sine kommentarer ind. Nu er Carsten faktisk færdig, for appen samler automatisk det hele på en server i en PDF, som nemt kan deles med andre. Carsten bruger også appen til at lave checklister til håndværkerne. For eksempel er der 5 punkter, de skal huske at tjekke, når de sætter vinduer i. Nu bliver arbejdet udført på samme måde hver gang. Og Carsten kan vel at mærke dokumentere det, fordi håndværkerne tager billeder af arbejdet. iControl har også gjort det meget nemmere for Carsten at styre fejl og mangler på byggeriet. Underentreprenørerne kan hele tiden følge med i manglerne på deres app og sætte flueben ved udført arbejde, så Carsten kan tjekke det. På den måde har både Carsten og håndværkerne et overblik på telefonen over, hvad der er lavet og hvad der mangler. iControl, det smarte valg til dokumentation, kvalitetssikring og opgavestyring.